Så for langt. Pis. Siger bare til, hvis du bliver træt i armene. Mm. Så døde jeg. Det er så ikke meningen, du skal have mig med, Kim. Jo. For så kan man se, hvem der sidder og spiller jo. Men det er jo meningen, så skal du se. Hå? Så slipper jeg bare fra på computeren. Det kunne jeg så ikke vide. Det er sgu da meget. Det er ikke din fejl. Men så kunne man nemlig se, hvem der sad og spillede jo. Jamen, så tager jeg bare det med. Så skal jeg drikke mig selv. Fuck min mad. Det døde jeg sgu. Hvor lang tid kan den optage af gangen? Lige så lang tid som du stod udenfor, da du optager mig. Med skolen. Der kan den ude i skolen. Nej, udenfor. Der kan den kan optage meget længere. Mm. For det var mig, der stoppede den der. Kan jeg bare sige, hvis du går op et eller andet sted, eller sådan noget, så stopper vi. Når jeg hopper ned herfra, så stopper vi. Bare stop. Jamen, så skal du stå stille jo. Nej, bare stop.